Hej og velkommen. Så lad os åbne en bog sammen. Og lad os starte vores lille eventyr. Ja, som man kan se, så er jeg jo en troldmand. Men jeg har min lille søde lille edderkop her. Det skræmmer folk og små børn. Men lad os bare starte vores lille eventyr. Ja, den begynder her. Ja, efter vores lille vikingetid, som vi kommer op i jernalderen og bronzealderen og sådan noget, der var det jo sådan, at verden forandrede sig, menneskerne forandrede sig, og det gjorde det jo også. Vi fik jo en konge, som skulle styre vores land. Det var jo folket, der valgte, hvem der skulle være kongen. I hvert fald i det her eventyr. Ja, og der valgte man, at der skulle være en konge, som i hvert fald skulle styre landet. Men der var jo nogle af folket, som var sure over, at det lige skulle være den, eller ham, som skulle være kongen. Ja, det var altså lidt mystisk. Hvorfor skulle det lige være ham? Men det valgte folket så. Det skulle være kongen. Længere op i historien. Men vi skal nok komme tilbage til mere af den tids historie. Det var sådan en af de farligste pirater i det her. En af de farligste, man har aldrig hørt om ham, fordi man vil aldrig nævne hans navn. Han var så farligt. Han plyngrede masser af rigdom. Men her i Danmark havde vi jo så vikingerne, og vi havde jo vores andre forfædre, som beskyttede vores land mod de her pirater. Så de kommer ikke så meget ind, vi slog den tilbage, kan man sige. Vi havde vores konge, som slog den tilbage igennem tiden, kan man sige. Men den her, hvor det er dansker. Vi fejrer jul, vi fejrer nytår, vi fejrer alle de der sjove højtider, som er. Og det er jo spændende i den tid. Men vores historie starter ved den her aften ved Halloween. Så her begynder det hele. Så lad os bare begynde. Lad os starte.
Ja. Jeg er jo en lille trold, og jeg gemmer mig her i skoven. Ja, mennesker lige vandrer rundt hele tiden. De trolder må jo ikke ses af menneskene. Så jeg gemmer mig her. Jeg må heller gemme mig. Og I har heller ikke set mig. Jeg må heller komme til min trolderhule. Troldermor, hun kalder på mig. Så og trolderfar, han er nok meget bekymret. Så jeg har været ude for hele dagen at lege. Men nu må jeg heller skynde mig tilbage til trolderhulen. Ja. Så jeg smutter bare. Vi ses. I har ikke set mig. Så forældre, så er det serveret. Dagens ret i dag er dreng. Ja, han kom løbende i skoven, så haps, så fangede jeg ham lige. Så ham skal vi have at spise. Drenge smager bedre end voksne. Voksne de er så sure, men børn de smager mere sødere. Så velkommen. Jeg troede, jeg kunne stikke væk fra dig, store trold. Så slæb mig da fri i denne gryde her. Det er godt nok varmt. Puha, det er varmt, det brænder. Hvad skal vi have? Nej, du er ved at koge mig. Hallo, trold. Jeg smager altså ikke godt. Slip mig nu fri, mand. Hvis du bliver ved, så bliver jeg da kogt. Ej, altså. Så slip mig da fri, mand. Se, nu har jeg fået skiftet, næsemor. Var det bedre? Altså, hvad er det nogle gange med jer forældre? Hey, må ikke bare have min mindre arbejdsnissetøj på, altså. Det er altså godt nok træt. Altså, nu gider jeg heller ikke blive ved med at feje her. Jeg synes, jeg fejer hele tiden. Altså, jeg er godt nok ved at være træt af det fejende, altså. Hey. Jeg vil se næse-tv. Jeg vil simpelthen se næse-tv. Ja. Så skal jeg også gå ud med næseskrælles. Altså, jeg gider snart ikke mere. Bare fordi det er jul. Altså, jeg gider simpelthen ikke bare at gøre rent hele tiden til, for ja, altså, det er altså så hårdt at sidde på nissefar. Jeg vil hellere se nisse-tv. Det er sjovere. Hvorfor skal de andre altså ikke lave noget? Hvorfor er det altid mig, der skal lave noget? Bah, det er godt nok træls. Jeg vil hellere se, hvordan man... Ja, men det bliver også spændende at møde mine kammerater. Det bliver godt nok dejligt. Ja, dem har jeg godt nok ikke set lang tid, mine kammerater. Ej, vi har jo haft sommerferie, så nu starter skolen igen. Så det bliver rart at møde dem. Ja, så er jeg på vej i skole. Ja. Skolen ligger jo så langt ind i skoven. Det er jo helt vanvittigt, så langt ind i skoven skolen ligger. Ja. Og det skal man vandre hver dag. Jamen, tingene er inde på skolen, så dem skal jeg ikke lige have med i dag. Nej. Så sådan er det. Ja, sådan er det. Ja, det er godt nok langt at gå til den skole hver dag. Ja, det er det helt alene her. Men nu har jeg gået den tur rigtig mange gange efterhånden, så nu kender jeg snart den tur ud og ind. Ja. Og klip. Thank you.
og plønger lidt. Ja, vi mødte nogle pirater undervejs. Og dem skulle vi lige have røvet vores skuld, for vi har vidst, at de er gået i land. Og har plønger vores landsby. Så vi skulle lige have vores skuld tilbage for de her lumske pirater. Så dem har vi jo lige fået tilbage. Så vi var hårde og kæmpe imod. Men nu skal vi fejre det i aften sammen med min kone. Og det glæder jeg mig godt nok til. Så et par weekender her er sgu godt. Ja, jeg er blevet lidt forkølet. Sådan er det i disse tider. Ja, når tingene forandrer sig. Og hvor er egentlig min søn henne? Han skulle også være her. Jeg tror, han er stukken af igen. Han har mastet af, når vi skal mødes og hygge os og fejre vores fest. Så har han simpelthen bare med at stikke af hele tiden. Ja. Det var synd. Ja. Men nok om det. Nu er vi til fest. Yeah. Det er undervagt. Så ingen tyve kommer ind og stiller kongens skatte. Det er det vigtigste. Nej. Det er det absolut. Hey, jeg tror jeg skulle være en tyv. Stop! Tyv, stop! Kan du så komme tilbage, din tyveknægt? Kom med alt guld, dog. Hey, dog. Kan du komme tilbage? Shit, vi skal efter ham. For himmel. Så stop dig, mand. Stop dig, mand. Hey, så kom der tilbage, mand. Og så blev han af. Hvor blev han af, den tyveknægt? Så finder ham. Ja. Jeg tror, han løber den vej. Så stop dig, mand! Så kom der tilbage! Hallo, du! Ja, så må du anhælde vagterne. Bare fordi man stod lidt. Fordi man gerne vil lige have lidt til sig selv. Vi er også fattige. Og morgen skal jeg af med mit hoved. Det har de sagt. Dommen er halvtukning. Så det skal jeg i morgen. Og nu er jeg linket fast her. Og få en jernkugle på mine fødder. Så jeg i hvert fald ikke kan komme sådan lige så lidt fri. Men jeg nåede der gemt noget af guldet. Ja. Så den får de aldrig at vide, hvor det er gemt. Nej. Ja. Ja, det regner helt vildt her. Det siler ned. Helt vildt, at det regner. Men jeg skal lige se, om jeg kan finde min telefon. Så må jeg heller få ringe. Det er nok den der trold igen. Ja. Men de går jo også efter små børn og spiser dem jo. Trolde. Så man skal passe på herude i skoven. I hvert fald i den her skov. Med de trolde. De er kommet en rigtig lang vej fra. Og normalt der har menneskerne jo udryddet alle de her trolde. Men lige præcis i den her skov, der har de åbenbart gemt sig i så mange år. Og menneskerne har, når de så jager dem, så har de aldrig rigtig fundet dem igen, fordi de er bare forsvundet. Og nu sker det igen. Vi må se, om vi kan få fat i de her trolde og få dem jaget væk fra den her skov. Så vi kan have vores børn gående i fred og ro, uden at de her trolde skal komme og spise os. Ja. Det er i hvert fald det vigtigste.
guldskat ned her. Ja, jeg faldt lige over om nogle dupeoner. Det må være, for det er en pirat. Man har hørt, der har været pirater i det her område her. Så det må være derfra. Eller må jeg hellere få afleveret til det rigtige sted. Ja. Det var lidt sjovt, at jeg skulle finde penge herude. Ja. Nå, jeg må hellere komme videre. Goddag, herr troldmand. Jeg kan se. Goddag, herr troldmand. Ja, jeg er blevet fanget af dine venner, jo. Rart at møde dem. De sagde, de havde noget vigtigt, at vi skulle snakke om. Så, sig frem. Okay, så noget ondt er på vej, og det skal jeg hjælpe med at beskytte nogen, som hedder Nisserne. Findes de virkelig? Der er mange, som ikke tror på Nisser, men jeg tror på dem. Det gør jeg. Jeg vil hjertens gerne hjælpe dig.
skabet, det bevæger sig. Hvad sker der ved det skab? Er der spøgelser her i det hus her? Jeg må drømme til syne. Godnat. Jeg må simpelthen drømme hele til syne. Hvad skab bevæger sig? Slutter på røven. Jeg synes lige, jeg så nogen, der gik. Er der nogen, der vil mig noget, eller hvad? Jeg må nu sove. Nej. Jeg drømte om ham, ejeren, som har haft huset før mig. Han beder om hjælp, der er en anden ondt, der vil gøre huset noget ondt. Han beder om hjælp, for det har jeg sagt til ham, og bare, det skal jeg gøre. Det kan være, det er ham, der går rundt her og spørger, godnat.